Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til Second Monitor, også kendt som Jepspedition nummer 4. Second Monitor ekspeditionen. Det kan vi også kan bare have mange navne. Men vi er tilbage igen, og den her gang kommer det ikke primært til at handle om forældresnak. Men I kan heller ikke helt blame os, fordi det er literally det, der fylder hele vores liv lige nu. Det fylder hele ens liv. Altså, så I kan ikke blame os for hårdt. allerede bare det at begynde at sætte os ned og optage det her, ikke? Der sidder man allerede bare og kigger på kameraet sådan at, sover han? Kommer han til at vågne lige om lidt? Præcis, men sådan, sover han? Sover han? Er han vågen? Hvorfor har han åbnet øjnene sådan? Så hvis vi lige pludselig skifter tøj ud af ingenting eller sådan noget, jamen så kan I nok regne ud, at det var fordi han vågnede. Og så vil jeg så også bagefter sige, at det er også, hvorfor sidder I overhovedet og kigger på det her? Det er det second monitor-indhold, det er os, der sidder og jabber. Ja, så hvis I bare sidder og kigger, så men I skal lytte. I skal ikke se, I skal lytte. Ja, skal jeg lytte, ikke? For ikke at tale om, jeg synes, de seneste episoder, hvor vi har siddet her, både med fødselsvideoen og Jepspedition, jeg synes altid, jeg ender med at så sidde i nattøj. Sjovt nok, men det er jo fordi, det er bare, det er sådan, man går rundt, ikke? Altså, det er cozy. Jamen, det er det, man lever bare i nattøj, når man har ham her. Man har ikke lyst til at gøre så meget ud af sig selv. Nej, medmindre man er ude og være lidt ude og købe ind og sådan nogle ting der, det. Men jeg synes også, der er sådan et eller andet cozy ved, at det også er nattøj. Giver det ikke sådan lidt atmosfære også på en eller anden måde? Det er det selvfølgelig lidt hyggeligt. Det er da lidt cozy. Det er da lidt hyggeligt, det mere. Så er det sådan, at jeg sidder bare her i en t-shirt, ikke? Det er sådan, wow, det var bare default tøj. Men det er jo også varmt, altså, så det er mere, det er dejligt at sidde her i en t-shirt i stedet for, fordi hold op, hvor er der varmt for tiden igen, og det er virkelig dejligt, der er kommet noget sommer. Det er mega skønt. Det er selvfølgelig ikke så skønt, at alle de gange, hvor der er varmt, er de gange, hvor det er allermest besværligt at få, jeg ved godt, jeg siger det, baby ud. Ja, det er dejligt. Det er rigtig dejligt besværligt. Du ved, de tidspunkter, hvor han er allermest fussy og bare... Rigtig søgende. Rigtig bare er ked af det, og det er bare der sådan, jeg vil gerne prøve at have dig med ud, og så er han mega glad, og der regner det bare udenfor. Det er bare typisk, men sådan er det jo bare. Det er sådan, der... Men det er som, at du også godt bedre kan lide regnværsdage. Jeg elsker regnværsdage. Især, okay, der er ikke noget bedre, end at skulle sove til en god omgang regn. I can't. Jeg kan ikke sove til regn. Jeg synes, det er ikke white noise på samme måde. Jeg kan godt sove til white noise, fordi jeg synes, det lyder som et vandfald, men jeg kan ikke sove til regn. Jeg har svært ved at sove til white noise nogle gange, fordi problemet er, at min hjerne begynder bare at høre babygråd i det og sådan noget der. Det er mega træls. Det er sygt noget. Så jeg bliver nødt til aktivt at prøve at tænke på noget andet og få det til at være noget andet, og så holder jeg mig selv vågen på den måde. Det er netop det, white noise gør ved mig. Det gør, at jeg ikke kan tænke på andet. Altså, det er sådan virkelig praktisk for mig, fordi jeg har ofte det der med, at før man begynder at bruge white noise, det snakker vi også om i sidste episode også. Jamen, jeg synes også godt, vi er i gang med at snakke om noget, vi allerede har snakket om en gang før. Godt nok ikke helt det samme. Men ikke helt det samme. Men igen, så var jeg rigtig godt til det. Bum, færdigt. Kan anbefales, hvis man især har det samme stykke musik i hovedet, der hele tiden kører på repeat. Jeg hader, når man har det. Der er altid et eller andet musik, der kører rent-free op i ens hoved. Og har du en specifik sang, der gør det? Det er ofte, så har jeg en hel uge, hvor det er den samme sang. Igen og igen og igen. Og det er det samme stykke fra sangen. Ja, det er det værste. Så det er det værste. Det er ikke engang sådan, så du bare sådan, du ved, hele sangen, der kører igennem, og så er det en banger eller sådan noget der. Det er sådan, du ved, det der lille bitte udsnit, og ved du, det mest irriterende der det er at udsnittet, at det bagefter ender med at nærmest bare gå i loop, fordi at man af en eller anden grund, så kan man ikke huske resten. Og så begynder man også at overveje, er det faktisk det lyrics, jeg hører? For man begynder sådan at tænke, okay, ja, jeg føler, det er det her, der bliver sunget, men jeg synes ikke rigtigt, det giver mening i min mening, at det er det, som der skulle være lyricsene. Så er det sådan det her. Og så det kunne du tænke på det. Jeg var sådan, er det sådan opskriften på en succesfuld sang, at det kan køre på repeat i ens hoved på den måde? Fordi hvis det er en opskrift på en succesfuld sang, så er Spice Girls med Wannabe en succesfuld sang. Den kører, nej ikke lige nu, men jeg havde en periode, hvor den hele tiden kørte rent-free i mit hoved, og jeg ved ikke hvorfor. Det er så irriterende. Og det værste er, at den måde, som jeg har hørt, at man kan få en sang væk fra sit hoved på, det er faktisk at høre sang hele vejen igennem. Fordi det er altid det samme stykke musik, der kører. Så jeg har hørt, at taktikken er, høre den hele vejen igennem den ene gang. Og så skulle det lige pludselig forsvinde. Jeg ved ikke, om det passer, men jeg tror faktisk, det gør. Jeg kunne godt se, det virkede. Især i mit tilfælde, med den, jeg har i hovedet lige nu. Der er det sådan, at hvis jeg hører den, så tror jeg også, jeg vil få stillet svaret på, hvad det egentlig lyricsen er. Sådan, fordi igen, den version, jeg husker lige nu, synes jeg bare ikke giver mening, men jeg tror faktisk ikke, lyricsene giver mening på det punkt der. Jeg tror, det er sådan lidt underligt. Især jeg synes, jeg hader, du siger Wannabe, for jeg tror selv, jeg har haft den på et andet tidspunkt. Det er opskriften. Men den er også en banger. Det er en banger. Det er en banger. For real?
Det er det virkelig. Ja. Så det er mega irriterende, at man har den. Jeg tror også, jeg har haft alle mulige andre. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har haft. Og nogle af dem der, man nogle gange har haft i hovedet, har jo været sådan noget næsten metal-musik og sådan noget også. Så det, er sådan, det gør det endnu værre. Det er jo bare støj, når man skal sove. Jamen, jeg tror, jeg vil sove så godt. Metal-musik. Men en af dem, som der, sådan noget af det, der virkelig ikke er særlig soothing, det er Sabathon. Det er ikke... Jeg skal lige registrere, hvad nu... det har vi hørt før i bilen. Ja, det er jo mega kaotisk. Ja, ikke? Det er mere, der er den der... Jeg tror især, det er den, der hedder Ghost Division. Den der, hvor det... Og den er altså meget op at køre. Så det er sådan noget... Jesus Christ, jeg gider ikke høre om Panzer Elite i mit hoved hele tiden. Stop. Like, oh my god, og det er så irriterende. Kan vi også snakke om, hvor elendig Spotify er til at randomize sangen? Oh my god. Godt se, jeg har åbnet et følsomt emne for Siske her. Okay, det værste er, nu breaker jeg lige en ting, en rigtig sådan nederen ting for dig. Det er vist faktisk slet ikke random. Det er vist faktisk algoritmisk, fordi at det der vist er, og det er vist noget, jeg er ikke 100% sikker, om jeg snakker en masse bullshit lige nu, men sådan som jeg har hørt det, rent testmæssigt, har folk, der hørte musik, der var 100% random, sagt, de føles, det var mindre random, end dem, der har algoritmisk random. What? I don't know. Jeg ved bare, at Teslaen bliver ved på Spotify med at afspille den samme tyske rockbands samme sang konstant, og det gør den også på min egen Spotify. Og det er sådan, ja, det er en god sang, men jeg behøver ikke høre den på randomizer hver gang. Er det Labyrinth, eller hvad? Ja! Ja, jeg vidste du det! Det der umfælde, hvad nu det er det samme. Og det værste det hele er jo også, de har en engelsk version og en tysk version. Så nogle gange så hører du den, og så er det sådan et, det er det ikke rigtigt, det er ikke det, jeg tænker. Og så er det fordi, så er det den engelske version af den. Ja, præcis. Og det er sådan, du kan ikke høre forskel. Nej, præcis. Fordi det er ikke den samme sanger, så er det, sådan, det er meget svært at høre forskel. Det gør dem altid med Labyrinth. Og det er sådan, okay, men at høre den start hver gang, jeg bliver så træt af det. Og så skift nu. Jeg vil have en random sang. Ja, og det er også rigtig træls ved det. Jeg synes tit, det sker i bilen. Rigtig tit, at man sætter sig ned, man tænker, jeg vil gerne høre den sang der til at starte med. Så trykker man for at starte den. Og så den næste sang er sjovt nok den samme, man allerede har hørt sidste gang, det var, man startede den. Så det er ligesom om, at random-delen starter for der, hvor det er, du vælger at starte. Og det er, hvem har fundet på den idé? Er det sådan... jeg vil ikke høre mit eget lille personlige mixtape eller sådan noget der. Jeg vil faktisk gerne have den af random, når jeg vælger, den skal være random. Også især fordi, der er jo en funktion på Spotify, hvor den kan anbefale dig nye sange. Og nogle gange har jeg fundet nogle af de største bangere på den måde. Jeg har været helt hype på og virkelig bare... Altså dem, hvor man bare har gået og hørt på dem uafbrudt. Ja. Der må man fundet på grund af det. Ja. Og så er der også tidspunkter, som jeg synes lige for tiden, hvor den egentlig bare anbefaler mig ting, jeg faktisk før i tiden havde på mine likes, og har fjernet fra mine likes. Ja, jeg ved ikke, om det er fordi, at det er faktisk rigtigt, det du siger, men det virker også til, at nogle gange, så er det, hvis du har liket den fra et andet album, så har du ikke liket sangen. Jeg tror, det er sådan noget. Det føler jeg også, det nogle gange kan være. Hvis så sætter lige pludselig et andet albumcover, men sådan, jeg har liket sangen, men jeg har ikke liket sangen fra det her album. Sådan, hvad? Du likede ikke singlen. Præcis, jeg likede ikke singlen. Eller deres deluxe-version. Ja, deres deluxe-version. Eller deluxe-version. Amen, du har heller ikke liket deres live-version. Så kan du måske ikke lide den version. Kan vi enige om, at live-versioner er ofte ekstremt whack, men der er få tilfælde, hvor det kan være okay. Der er få tilfælde, hvor det faktisk kan være okay. Der er faktisk få tilfælde, hvor jeg faktisk synes, at live-version kan være bedre. Jamen det er også det, sådan, det er også vil sige, jeg synes ofte er det whack. Ja. Jeg tror, fordi ofte så er det bare, du bare hører publikum i baggrunden. Jeg synes ikke, det gør noget. Jamen, du hører bare publikum, når den er færdig eller sådan noget. Det er white noise. Det er sådan lidt, Jeg synes mere, det er fedt, når du kan høre nogen, hvor publikum virkelig er med på sangen, hvor det er sådan noget, okay, det tilføjer faktisk noget. Nogle gange har der været nogen, hvor det er sådan, det her gør faktisk lige noget ekstra for den. Ja. Men ellers så synes jeg bare nogle gange, at live, når det bare er, det bare bogstaveligt talt bare, når den er færdig. Det er sådan lidt, okay. Som sagt, for mig er det white noise. Det gør mig ikke det store, at man lige kan høre det der starten af publikum, der sådan, Jeg tror bare, fordi der er alt det der rumklang i sådan en live-version altid og sådan noget der. Jeg har ikke hørt rumklang i en live-version på YouTube. Det har jeg slet ikke lagt mærke til. Okay, jeg har aldrig nogensinde opsøgt en live-version på YouTube. Det har jeg. Jeg får dem ved tilfælde, fordi at den kommer forbi på Spotify, fordi den laver det der randomize der, og så har jeg lige hørt sangen, og så kommer live-versionen lige efter. Og så hører du rumklangen i det, og så er du sådan, nej, det vil jeg ikke høre. Hvis jeg gerne vil space, okay.
Ej, det hader bare nogle gange af dem. Nogle gange, når man hører de der live, nogle gange så har man helt den der tanke med, damn, hvor ville det egentlig havde været fedt at være til en af de koncerter der. Det er sådan noget, det er også derfor, jeg ser live-versioner på YouTube. Det er for at cope over, at jeg aldrig har været til mig. Jeg vil så gerne sådan, det gjorde jeg rigtig meget med Miko-koncerten. Der sad jeg og kiggede på andre koncerter med Miko og sådan noget, fordi jeg var så hype på det dengang. Ej, det havde været fedt, hvis den Miko-koncert i Europa også havde brugt en sådan gennemsigtig skærm og sådan noget. Ja, sådan holografisk, og vi blev snydt. Vi blev lidt skammet i Europa for det. Bare for at fortælle det rigtig, rigtig kort. Vi for 2 år siden, der var vi til en Miko-koncert, som faktisk for en gang skyld var i Europa. Det var i Berlin. Vi har faktisk en vlog på det inde på her på kanalen også. Men jeg har clickbaitet den, så det hedder, at vi kom... Det gjorde vi jo, vi kom jo i Trafiko her. Ja, præcis. Det var... Okay. Men det var i Miko-koncert-vloggen. Det var... Vi har faktisk aldrig rigtig snakket det helt sådan igennem bagefter, fordi det var jo en længere proces jo. Det var mega træls, fordi vi tog jo til Berlin, og vi havde faktisk oprindeligt kigget på at tage den med toget. Ja. Men vi indså bare, at hvis vi skulle købe togbilletter, jeg tror faktisk, at vi skulle give 6.000 kroner eller sådan noget, os 4 for frem og tilbage. Og så skulle vi skulle også skifte tog 2 eller 3 gange, eller sådan noget, 2 gange tror jeg. Så man indså lidt, at ved du hvad, hvis vi bare tager bilen, så koster det, jeg tror vi har brugt for 500-600 kroner strøm for hele vejen. Og for ikke at tale om, altså sådan selvfølgelig synes jeg, det er lidt tough, at du selvfølgelig er den, der kører. Altså du kan jo godt lide at køre, men det er alligevel en lang tur at køre fra Lille Fyn til Berlin. Det var en lang tur. Det var en lang tur, men der er også noget lidt rart i at være i sin egen lille cozy bil og sådan noget, og ikke være i tog. Sådan. Også bare hyggeligt, at de der små... Det er jo sjovt, når folk altid skal snakke elbiler lange ture. Folk er sådan, så skal man oplade. Og der er faktisk mange, der er meget imod at oplade. Sorry to say, men alle dem, der er sådan, er som regel folk, der aldrig har prøvet en elbil før. Som regel. Fordi og så bare vent, der kommer ind i kommentaren, der siger, jeg har siddet i en, og jeg skulle have mega mange pauser, og jeg kunne ikke lide det. Men er det ikke også ofte virker det som om, at det er fordi folk, de tror, at du virkelig skal oplade hver time. Vi oplader da hver 3. time eller et eller andet, eller sådan noget. Måske mindre, faktisk. Og jeg synes faktisk, honestly, det faktisk kan være rart med den her pause, for så kan man lige gå op i bilen og lige strække benene. Og ofte, de der opladstationer ligger altid lige ved siden af et spisested. Ja. Vi endte med at gå over og lige få lidt at spise, lige tis, og så var vi nærmest allerede kørt igen. Jeg synes, det er rigtig rart med de her pauser. Det var også dejligt afslappende for en at få den der lille pause. Ja. Og så er det også dejligt, det ikke er super dyrt. Det er også dejligt. Men det var lidt sjovt med hele natur der med Berlin faktisk jo, fordi at da vi skulle derhen af, det begyndte jo at blive monster dårligt vejr jo. Altså det stod ned i stænger på den tyske motorvej. Det er rigtigt, det regnede helt vildt. Det regnede som en sindssyg på vej mod Berlin. Der var monster mørkt, der var sindssygt glat, så man blev også nødt til at køre ret langsomt, fordi ofte du kunne ikke se noget, fordi når du har lygterne på vejen, så reflekterer det og sådan noget, så det var virkelig svært. Det er rigtigt. Skete der så et uheld på den vej? Nej, det klarede vi helt fint. Det var ret smooth. Tværtimod så var uheldet jo så, at der var lige præcis 1 kilometer inden vores hotel, var der en eller anden klaphat, der valgte at køre ind i os. Og det var endda ved lyskryds. Det var et lyskryds. Og der var rødt. der var rødt, og der var lige blevet grønt. Så jeg triller jo bare lidt fremad sammen med ham foran os, fordi vi skal jo ud i krydset. Og ham bag mig, jeg tror bare, i alt talt, han har bare siddet og lavet et eller andet på sin mobil eller sådan noget, og så har han bare været sådan, vi kører, og så har han bare jetet ind i os. Han er bare hjernet det, lige så stille, eller trillet nærmest. Han trillede ikke, han slog faktisk ret hårdt i os. Okay, det var faktisk lidt hårdt. Altså, det var hårdt nok til, at vores bil jo blev repareret bagefter, og vi fik en ny bagklap, vi skulle have en ny crashbar indeni, og vi fik en helt ny bomber og sådan noget der. Det var en større ting. Altså, du ved, større. Det var jo ikke fordi, at bilen så bagefter er skrot nu eller sådan noget. Jeg tror faktisk, den er i bedre stand, end da vi fik den. Altså, sådan noget som bagklappen sidder langt bedre, end den gjorde fra fabrikken af. Så det er faktisk en upgrade. Jo, altså, den er blevet flot. Den er de virkelig gået godt. Altså, man kan ikke se, at den har været udsat for noget. Nej, hvis du ikke ved det, så kan du ikke se det. Altså, hvis du ikke ved, at den har været det. Og så den er jo blevet 100% renoveret, som den skulle gøre igen. Og de har endda nailet farven også. Ikke noget det med, var at det faktisk imponerende. Er svært at naile sådan en malingsfarve som den. Fordi vores bil er jo hvid, men den har jo de der små
perle-effekt-agtigt, Det er eller sådan sådan noget. en rigtig multilags farve. Altså det værste, det var faktisk ikke engang planen, at den skulle være ved. Nej, en plan var jo faktisk, at den egentlig skulle have noget rap eller sådan noget. Vi snakkede om, at den skulle have rap, og så blev vi hele tiden uenige om, hvad for en rap det skulle være, og så når man så endelig har fundet farve, man gerne kunne tænke sig, så har vi aldrig fået gjort det. Jeg er til gengæld rigtig glad for, at vi ikke gjorde det nu, hvor at vi så blev kørt ind i. Ja, det er rigtigt. Fordi der havde vi jo bare mistet den del af rappen. Der skulle vi hen og få gjort det igen. Men det var ikke, fordi det var planen, at vi skulle blive kørt ind i. Nej, det var det ikke. Det var mega træls. Og ved du, okay, det mest åndssvage ved det hele er ikke. Det er jo en Tesla. Så vi har jo optagelse. By the way, det er en Tesla. Ja, det er en Tesla. By the way. Vi har jo en optagelse. Jeg har en optagelse jo fra alle 4 kameraer, eller fra 4 kameraer på én gang. Så jeg har, hvad der skete foran os, hvad der skete bag os, og hvad der skete for siderne. Så det betyder jo lidt, jeg har et kamera foran, der viser, at personen foran mig stopper op, fordi vi kan ikke køre længere ud i krydset, så jeg stopper af en rigtig god årsag. Det er ikke sådan, at jeg bare jitter frem. Vi triller frem og stopper. Og så kan du se ham bagved bare siger, wuff, ind i os. Og det er jo en sindssygt nem video, især fordi du kan se hans nummerplader og det hele på videoen. Ja. Så tænker man, det må jo så være super nemt jo. Det sender vi jo til vores forsikringsselskab, og så kan de bagefter bare hive ham der i hovedet, ham i ørerne. Især fordi vi havde stået og snakket med ham, og vi havde jo fået hans forsikringsnummer, og vi havde fået Jeg var hans... selvfølgelig også selv ked af det over situationen. Ja, han var også meget oprevet. Det var han, ja. Han det var var også, jo ikke meningen. det var lidt træls, at han ikke rigtig... Han kunne dårligt nok tysk og dårligt nok engelsk. Så det var lidt svært. Ja, kommunikere. Det var meget og det er sådan lidt svært. med Google Translate og sådan noget. Jeg tror lidt, det hjalp lidt, da jeg begyndte at sige til ham, altså vi vil rigtig gerne bare, der er jo ikke nogen grund til, at vi involverer, vi skal hen og have politiet forbi og sådan noget her. Det er jo en meget simpel ulykke. Hvis vi bare får de forsikringsdetaljer, så er vi Gucci. Så behøves vi ikke mere, så der er ikke en grund til, at vi gør mere ud af det her, fordi det er jo bare, uheldigt, og det er jo ikke, der er jo ikke nogen, der er kommet noget til. Nej. Det træls var så bare, at vores forsikringsselskab har bagefter skulle sidde og kæmpe med det her forsikringsselskab i Tyskland. Oh my god, det er rigtigt. Det er Og så dumt. Det er så dumt. Vi har en video, der klokkeklart viser ham køre ind i os. Og deres forsvar var... Og I'm not kidding. Nu kommer det. I tænker måske, nej, det var bare genereret AI. Nej, det var ikke der, vi er oppe i. Hvordan kan vi være sikre på, at det er dig, der har optaget den her video? Det er det dummeste forsvar, jeg nogensinde har hørt. Så jeres forsvar er, hvem siger, at det er jer, han er kørt ind i? Hvem er det så kørt ind i? Så er det kørt ind i flere! To be honest, AI-undskyldning ville næsten have været mere. Ja, den har været bedre! Og det er så dumt. Men jeg sidder jo også bare der og struggler lidt til mig. Hvordan kan jeg mere bevise det her? Altså, jeg har det konkrete tidspunkt, jeg har alle mulige ting, jeg har direkte... Vores bil har GPS-tracking. Jeg kan fortælle dig præcis, hvor vi stod i et kryds, og jeg kan vise dig, at vi stod i det kryds der i 40 minutter, fordi at han havde ramt os, og vi stod og snakkede med ham. Hvad kan jeg mere snart finde her? Præcis. Og så det ærgerlige er jo også, at vi indser, du skulle have, fordi du sidder faktisk og laver noget vlog og filmet. Nej, vi skulle have filmet bagud. Men jeg tror bare, man var lidt i det der choktilstand, så det var ikke det første, jeg tænker, jeg skal tage kameraet frem, fordi nu er der drama. Det var ikke det, man tænker. Man er sådan mere sådan, jeg slukker den lige. Ja. Jeg ser lige, hvad sker der her? Hvad foregår der? For man var så forvirret. Og ved du hvad, jeg har et sindssygt godt billede af vores bil og hans bil. Men jeg har ikke et billede, hvor de står sammen. Så det er sådan, oh my god, det har jeg ikke. Og sådan, Ja. Men heldigvis så indså jeg lidt, at jeg har været så god, at lige inden vi kørte, der trykte jeg på gem-knappen, så jeg gemte lige nogle minutter. Jeg gemte de sidste 10 minutter. Og det betød så, at jeg har en video, hvor jeg står og snakker med ham, som du kan se fra bagklappen. Lige snart jeg sendte den, så var det sådan lidt, der er ikke noget. Du skal ikke være bekymret for noget som helst. Ingen selvrisiko eller noget som helst. Den nakker vi med dem. Og så betalte de endelig. Det tog et år. Det tog et helt år for den lille bul der. Var det dumt. Ja, det var dejligt. Så ja, spændende, ikke? Det, meget eventfuldt. Var det egentlig trist at tænke på, at man har kørt bil i hvor lang tid? Som i kørekort skal jo fornyes om 2 år eller sådan noget, altså, hvor man skal have et fysisk nyt kort, fordi billedet bare er gammelt og sådan noget. Så er det mere... Af al den tid har man været i et uheld. Og det er det her. Det billede, du har, er det ikke fra dine første briller? Jo. Håret. Jo. Det er gammelt. Det er fra, da jeg var teenager. That's so cute. Eller teenager, jeg var 20, tror jeg, eller sådan noget. Det værste er, når du siger sådan 20 teenager, men det var sådan, når man sådan sidder nu i den her alder, der man sådan,
man var lidt teenager som 20 år. Det var man egentlig. Det var man. Det er lidt sjovt, hvordan folk altid skal være så hurtige til at sige, ej, du er 20, så du er voksen. Og så, no. Jeg kan godt lide udtrykket ung voksen. Jeg tror også, det er et bedre udtryk. Du er ikke voksen. Jeg tror, En 20-årig voksen er ikke det samme som en 30-årig voksen, vil jeg sige. Jeg tror, alle personer, som der... Jeg tror, det kan vi næsten ikke bare snakke for de fleste. De fleste, der følte, de var voksen som 20-årige, lige snart de bliver 30, indser du, det var du ikke. Præcis. Du var ikke voksen. Ja, kan vi ikke prøve at snakke omkring det? Fordi nu er vi begge jo 30. Ja. I hvert fald 30, eller jeg er 30 rundt. Wow. Jeg er 31 wow. år. Skal vi lige skære i den, og lige at jeg er 32? Oh my god, det bliver 33 lige om lidt. Okay, en ting, jeg faktisk synes er sjovt, det er, at der er en eller anden ting på internettet med, at lige så snart du rammer 30, så er du bare instant gammel. Og det er sådan sjovt nu, hvor man sådan selv har ramt 30. To be honest, jeg kan faktisk bedre lide mit 30-årige jeg, end jeg kan lide mit start 20-årige jeg. Fordi det er sådan, ja, som 30-årig, det er sådan, måske fysisk er der lidt mere med sådan ryggen og led og sådan, hvor man kan være sådan lidt, men jeg synes sådan, mentalmæssigt, der er man sådan lidt mere, der kan jeg bare mærke, at man lidt mere har sådan ro i hjernen. Hvorimod som starten som 20-årig, ja, du har en frisk krop og så videre, men dit mind og din psyke er lidt mere sådan ud over det hele, og sådan lidt mere agtigt. Så på den måde kan jeg faktisk på nogle punkter bedre lige at være i mine 30'ere. Det tror jeg ikke, man skal shame folk for os at være i sådan den alder, fordi det er sådan... Jeg sad jo også og tænkte sådan, som 20-årig, at dem der er 30, de er mega gamle, og nu hvor man sådan selv er 30, er man sådan... Nej, det er man faktisk ikke. Altså, det er jo synes jeg i hvert fald ikke, man er. Det er jo creepy at tænke på, at jeg er snart 33. Ja. Altså. Mega creepy. Føj, ulækker. Altså nu vil jeg sige, man bliver da også lidt onk, når man har et barn, ikke? Altså så bliver man lidt automatisk en lille bit smule onk. Man får lidt onk-status. Men ja, altså igen, jeg vil også sige, jeg havde ikke lyst til at gå tilbage til at være 20 år. Præcis. Jeg tror også, det er det, jeg også lidt vil have med det sådan, vil jeg tilbage til mine 20'ere? Nej, det er også ikke nødvendigvis. Jo, måske for at få lidt mere tykt hår og sådan noget, fordi mit hår er begyndt at blive lidt tyndere. Men det er jo sådan en små ting. Skal du lige sige til mig, så kan jeg lige få noget hår igen, ikke? Så. Det totalt stylede hår, der bare gik fladt ned til panden. Oh my god, stop. Det er da cute, stop. Det er da cute. Og mine gamle briller. That's so cute. Og mit rigtig sådan, like, jeg håber, jeg kan få skæg. Ligesom folk, der altid tagger os, og hver gang, at man ser et billede af, altså, hvor folk altid sådan har det med at finde en eller anden nørd på internettet, så tagger de... Det er altid sådan en generic nørd. Okay, to be fair. Der er faktisk nogle gange, når folk har sendt sådan et billede, hvor jeg faktisk legit lige selv har siddet og tænkt sådan... Var det mig? Var jeg til stede til den festival? Hvornår har jeg... Hvad laver jeg på Roskilde Festival? Det ligner mig faktisk overraskende meget der. Der har været nogle dobbeltgængere. Du har også nogle gange haft nogle, der har sagt, det er dobbeltgængere. Jeg havde en rigtig sjov en for mange år siden. Yeah. Det var så sjovt, fordi på det tidspunkt, der boede vi i Aalborg, og så fik jeg bare en random besked på Facebook med en, der skrev til mig, at hun skrev bare, om det var mig og sådan noget, fordi hende her, der skrev, hun kom fra København, og hun skrev bare, at hun hele tiden blev forvekslet med mig, fordi hun også var inder, og havde også grønt hår. Så folk gik hele tiden og spurgte hende om hun var mig. Så hun skrev bare til mig, for hun synes, det var lidt sjovt. Og hun var mega chill og sød. Hun var sådan helt sådan, at hvis du kommer til København, så kan jeg altid byde på en kop kaffe, og sådan på en café. Hun var sådan mega wholesome, og det er sådan, hvor er du sød. En sød som Rita i København. That's so cute. Men ja, det så er selvfølgelig lidt, at man bliver også nogle gange sådan tagget på TikTok, lige snart, at de ser en inder, så er det sådan, det er Sami. Det er sådan. Og det sjove er, jeg bemærkede, at du nævnte grønt hår. Ja. Ja, og jeg ved ikke, om I har bemærket... Okay, nej, undskyld. Jeg har lige lavet en dødssynd. Jeg er ked af det. Jeg var lige ved at spørge, om I har set det. Det har I selvfølgelig ikke, for I lytter jo. I lytter jo. Men så kan jeg beskrive for jer lige nu, at som Ritas hår, der er ikke noget grønt i lige nu. Hvad er der sket? Hvad er der sket? Det er faktisk... Hallo, hvad er der sket? Hvorfor er der ikke noget grønt? Har du klippet det af? Det er faktisk endnu værre. Jeg har faktisk farvet det bevidst mørkt foran. Nej! Hvordan kunne du? How could I? Jeg er fake Sami. Det har faktisk... det værste, det har faktisk været en mega emotionel beslutning. Men lige nu kalder jeg det en pause. Lige en lille pause. Wow. Fordi det har været... Fordi at selvfølgelig...
Jeg har ikke kunne afblege mit hår på grund af graviditet. Det er jo ikke særlig healthy for babs og sådan noget i maven. Og selvfølgelig faktisk heller ikke healthy, når man ammer, eller hvis man ikke ammer. Faktisk er det bedre at gå så neutralt, som man overhovedet kan. Så det er også derfor, jeg tænkte, ved du hvad, jeg prøver lige for en lille kort stund lige at prøve at farve det helt mørkt, så det faktisk også ser lidt healthy ud igen. Og så før det, der var... Okay, det er lidt sjovt, fordi at lige så snart, at jeg ikke sådan rigtig ammer længere og sådan noget, der tænker jeg farver det grønt igen. Jeg vil have gamle Sami grønhåret farve igen. Jeg har savnet det. Det er lige det, jeg gerne vil. Så afbleger jeg det. Og så fik jeg faktisk ikke den der følelse af relief, eller den der følelse af, hvor har jeg savnet det. Det fik jeg slet ikke. Og så var jeg sådan, what is happening? Jeg plejer at være mega sådan hype på at farve det grønt, for jeg synes altid, det er så refreshing at gøre. Men det synes jeg ikke rigtigt, det var, der hvor jeg afblegede det. Jeg tror også, det også ligger i, at jeg måske kom til at tage for meget, og jeg vil egentlig bare gerne have 2 striber foran. Og jeg kom nok til at tage lidt for meget, hvor det endte med at blive hele min front figure, der nærmest var grøn. Det blev kraftigt. Det blev lidt for meget af det gode. Og så var det også lidt uheldigt, at det hår, der ligger nede i bunden, var meget grønt. Så var det mindre grønt her, og så var det meget grønt her. Så det var ligesom sådan i 3 nuancer også. Ja, så det var lidt uheldigt, men det var bare problemet med, at man skulle nok bare have lagt lidt mere afblejning i midten. Men, ja, præcis. Man siger jo, at hårroden er det jo det, der tager bedst imod hårfarve. Det kunne man tydeligt se. Det kunne man virkelig. Og det var sådan lidt, jeg synes bare, det lignede et kæmpe mess. Så jeg var sådan lidt, lad os lige prøve for en lille stund at farve det helt mørkt, så det også ser lidt sundt ud. Du var så desperat for at gå ud og hente en pakke med afblejning. Ja, det var jeg lidt. Især fordi, at Mika var ikke lige så glad for, han var lidt i sin besværlige periode. Det er han stadigvæk, for den sags skyld. Det er tierspring. De er meget besværlige. Men mega dejligt. Love him. Men så du ville jo mega gerne ud, og så var han sådan en hel dag, hvor du sagde, han skal ikke ud i dag. Det er han ikke lige til. Men så var du rigtig glad for, at vi kunne komme ud og få hentet noget hårfarve. Hold op, du var nærmest med det samme ud og få farvet håret. Ja, og det værste, der fik jeg faktisk den der følelse af, det føles faktisk rigtigt lige nu. Jeg kan faktisk godt lide det. Det ser så underligt ud, at du bare har mørkt hår igen. Bare basic Sami. Altså, det ser godt ud, men altså, du ved, det er bare... det ser lidt mere healthy ud, måske. Du har haft sjove hårfarver. Du har nogle gange haft ekstremt meget hår farvet, du har haft mindre for, og så har du gradvist lavet det mindre og mindre og mindre. Men det med har du ikke... Jeg sidder sådan... Det var jo nærmest i første G eller sådan noget, du begyndte at farve dit hår. Det var første G, ja, hvor jeg startede med lilla. Det var et år, hvor dine forældre hjalp dig med at farve håret lilla. Jeg kan huske det ude på badeværelset. Så er det hvor lang tid siden er det ikke lige? Det er i hvert fald over en decade. Det er langt over en decade. Men igen, det er ikke the end of grønhår Sami era. Det er det overhovedet ikke. Det er bare en lille pause. Også lige for at få frisket det hele op og sådan noget. Også bare fordi det er også lidt nemmere at passe hår, der ikke skal afblejes hele tiden og sådan noget. Også en anden ting. Jeg er også blevet introduceret til flere hårspænder og sådan noget, og jeg finder faktisk meget glæde i at kunne have grønne hårspænder. Jeg kan godt lide at lave sjove outfits, hvor man også tager håret med. Det har jeg fået meget glæde af. Og man kan sige, nu hvor at håret er helt sort, så kan jeg også for eksempel have, bare for at prøve for sjovt, gule outfits, fordi jeg synes også, gul det er også min sådan second yndlingsfarve i forhold til grøn også. Og også lilla og sådan noget, også en af mine yndlingsfarver. Så det er sådan... jeg kan lide alle regnbuesfarver. Jeg elsker altid, når man begynder at nævne. Og så gul også min, og så lilla. Og blå også fed, og rød kan jeg også lige sådan lidt. Og gul og lilla har altid været så sådan min... hvilken farve kan du ikke lide? Jeg synes, blå nogle gange godt kan være sådan lidt for... Det siger selvfølgelig, mens du har den baggrund. Det er sådan en lille babyblå, den her baby, ikke? Så lyseblå og hvid er en god kontrast. Jeg er ked af det, second monitor people. I ved, hvordan det ser ud. Vi skal nok lade være med at nævne for meget. Jeg tror i hvert fald, jeg unlocker muligheden for at lave lidt mere nicer outfits på en måde. Også fordi, jeg synes, grøn er en af de sværeste nuancer at arbejde med. Fordi jeg kan godt lide at have emeraldgrøn hårfarve. Men lige for tiden er jeg begyndt at blive meget glad for at gå i lysegrønt outfits. Og det komplementerer bare ikke så godt altid. Så på den måde føler jeg, at jeg faktisk unlocker flere muligheder for at have andre grønne nuancer af tøj. Jeg ved godt, at jeg ligger for meget dybde i det, men jeg kan virkelig godt lide min farve grøn. Og jeg vil bare gerne have, at det der ser godt ud på mig. Er det ikke også bare lidt
forbandelsen af, at grøn lige præcis er den farve, ens øjne er allermest sensitive over. Ja. Så at man kan se, grøn kan man bare se flere nuancer i, end man kan i andre farver. Præcis. Så... Også bare fordi, der skal ikke så meget til, før du får en grim grøn kontra en flot grøn. Det er faktisk, der skal virkelig lidt til. Det er så dumt, jeg ligger så meget dybt i grøn, men I kan se, at jeg går virkelig meget op i det. Sami kender sin grøn, ikke? Jeg kender min grøn, og flere grønne hårspænder, clips og sådan noget, finder meget glæde i det. Ja. Du er rigtig, rigtig glad for grøn. Ja, det er en god farve. Jeg ved ikke hvorfor. Det var en del af mig. Så hvis ikke det var fordi egentlig, at blå lidt blev min temafarve på grund af... Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvorfor blå blev min temafarve. Jeg tror faktisk bare, det var fordi, det var det, der var på min... Det som du egentlig valgte at tegne noget af vores første design med, at det var grøn og blå. Jeg tror faktisk, jeg spurgte dig, hvad din yndlingsfarve var, så sagde du rød, og så var jeg sådan lidt, det er lidt en grim kontrast til grøn, du får blå. Jamen, jeg tror faktisk, det er derfor, det er blevet blå i sidste ende. Du kan faktisk bedre lide rød. Jeg kan også godt lide lilla. Lilla gad jeg faktisk godt have, du havde i dag. I dag vil jeg faktisk ønske, at i stedet for blå, at det var lilla. Fordi jeg synes, grøn og lilla er så flot kontrastfarver til hinanden. Nu kan vi sige, nu er jeg gået lidt all in på blå. Vi har direkte malet væggen ved siden af mig. Har vi malet mørkeblå, og ja, så har vi blå bagved her. Vi har blåt lys, så det kan man så bare ændre jo. Men altså, jeg gad godt, at det var lilla i dag. Måske ja, det kunne måske egentlig have været ret godt også. Jeg elsker lilla. Lilla er også nice. Det er også en god farve. Hvis vi var Robin samtidig et alternativt univers, så tror jeg, at du havde været lilla, og jeg havde været gul. Det havde faktisk godt været nice. Det ville også have været fire. Det havde faktisk godt været fire. Det kan jeg også godt lide. Der er sådan et superhelte-outfit over det. Ja, det er der faktisk. Der er lidt smule superhelte-outfit. Apropos superhelte-outfits. Ja. Vi har set The Boys. Oh my god. Wow. Den havde jeg ikke regnet med, at du ville begynde at snakke om. Det var noget nice. Det var jeg glad for. Jeg ser sjældent sådan amerikanske serier, og især serier med ægte mennesker, men lige præcis The Boys, den blev vi anbefalet af din lillebror og hans kæreste, og de har virkelig pushet os for, at vi skal se den, og jeg har været sådan lidt skeptisk, men så blev man sådan lidt mere forced til at se den, da vi var i sommerhus med dem. Der var det sådan lidt, skal vi prøve at se det sådan? Okay, det vil jeg rigtig gerne. Lad os bare give det et forsøg. Nu sidder vi alligevel og chiller i sommerhuset, og så var det sådan, jeg har lidt svært i starten med at blive hooked på den. Jeg blev meget hurtigt hooked. Men jeg synes, efter sådan slutningen af sæson 1, der kunne jeg godt mærke, at jeg vil faktisk gerne se, hvad der sker. Ja. Og så blev man lige så gradvist mere hooked. Og så blev det bare mere og mere peak. Jeg synes, man har været meget hooked på dem, og jeg kunne rigtig godt lide det univers, der blev bygget op. Og karaktererne er rigtig nice. Jeg synes, karaktererne er mega fede, og jeg tror, det er nogle af de sjoveste roller at spille. Ja, nogle af dem har været rigtig sjov. Jeg tror, det må være så sjove roller at spille. Altså, hvis det er noget som Homeland, der vil være, jeg tror virkelig, han må have haft en fest. Han må have haft en fest af den. Altså, det var en rigtig, rigtig fed serie. Nu skal vi ikke sidde og lege spoiler Reno herinde. Nej, vi kommer ikke til at spoil noget. Men det kan i hvert fald anbefales, hvis man har lyst til at se noget. Især hvis man godt kan lide, du ved, måske nogle gange til tider ret voldsomme, ret grusomme og blodige scener. Ja, det er der i hvert fald. Det er der ikke sparet på. Det mangler der ikke. Det mangler der ikke. Og en del meget, meget, hvad kan man sige, potty mouth. Ja, det er der også. Der. Ja. Men det var fed. Jeg kunne rigtig godt lide den. Ja. Selvfølgelig kunne man godt have ønsket, at den sidste sæson havde været lidt længere. Den kunne godt lige have gjort den dobbelt så lang. Det måtte de gerne. Det kunne godt lige have gjort. Ja. Men, But I enjoy it. I det mindste så har man ikke valgt at lave et eller andet. Jeg vil sige noget, jeg ikke skal sige, for jeg er i gang med at begynde at sige noget, der vil faktisk teknisk set vil spoile lidt, så det lader jeg være med. Oh my god, det er også ligesom, vi er i gang med at så se Invincible. Robin har set den før. Jeg har set de første 3 sæsoner. Du har set de første 3 sæsoner, og det er så sjovt, fordi lige nu sidder jeg sådan... Robin er den type! Nej, jeg er ikke den type. Ved du, irriterende? Okay, når vi sidder... Jeg må ikke sige det. Nej, men det er fint, når vi sidder og ser en serie sammen. Vi sidder nærmest konstant og ender med at pause det hele lidt en gang imellem. Altså måske mig, der gør det. Og så begynder vi at sidde og snakke om, hvad sker der lige nu og sådan noget, eller hvad tror vi, der kommer til at ske? Og vi lægger teorier. Ja. Og jeg synes, det er så mega sjovt at så lave teorier. Især de gange, hvor man ender med, at man faktisk gennemskuer det hele. Og nogle gange, hvor man ender med, at man slet ikke gennemskuer noget som helst. Det er mega fedt, og jeg kan virkelig godt lide at sidde og lave de her teorier sammen med dig. Når vi så sidder og ser Invincible lige nu. Jeg har set det, så jeg ved, hvad der sker. Og jeg sidder bare lidt... Okay. Jeg vil så gerne sidde og snakke om tingene. Jeg kan bare mærke det. Men jeg ved
du sidder og tripper i hænderne over sådan. Jeg ved, hvad svaret er. Og det er sådan lidt, det er også virkelig sødt, at du er så hyper engageret i det. Men det er så, altså, jeg synes, det er lidt sjovt, at du har sådan en ting med, at så har vi set en episode. Bemærkede du, hvorfor at de havde det klip? Bemærkede du, hvorfor at det klip var der? Bemærkede du, hvorfor de zoomede ind på det? Sådan. Okay, jeg ved, det er en hent nu. Det er lidt sjovt. Det er bare, fordi du er så hype på det. Det er helt okay, søde. Jeg synes bare, det er funny, at det var den der sådan, bemærkede du det? Det er mega irriterende. Oh my god. Det er bare træls, at man har noget, man har set, man gerne vil dele, og man mister lidt oplevelsen af at have set det for første gang. Men nu sidder jeg bare sådan og tænker, ja, det der med oplevelser og sådan noget. Hvordan har du det med folk, der kan lide spoilers? Nej. Ja, det er min søster. Ja. Ja. Det er meget sjovt, hvordan vi sad og snakkede om, hvad vi var over og hjælpe med at flytte for dem. Og der var der min lillebror og hans kæreste også der, og det var dem, der anbefalede os The Boys. Og der spurgte de mig, hvad synes I om hvordan det ligesom er sluttet og sådan noget der. Og min søster sidder sådan, har hun set den? Hun med sammen, jeg er allerede blevet spoilet af det hele. Jeg har ikke set den endnu, men jeg har set masser af spoilers. Så vi kører bare sådan. Okay, jeg forstår det ikke, fordi det er det sjoveste ved en serie, og jeg synes virkelig, det er lidt ærgerligt ved Invincible lige nu, er, at jeg har set det, så jeg er spoilet for det hele. Og jeg vil selvfølgelig rigtig gerne kunne dele den der første oplevelse med dig igen. Og det er selvfølgelig det ærgerlige. Nogle gange vil det være fedt, at man bare kunne lige tage noget fra ens hjerne og bare sige, og bare slette det. Du ved, man kan spille Persona 5 igen fra starten af og sådan noget eller der, ikke? se Gintama igen fra starten af igen. Gintama tror jeg faktisk godt, du for den sags skyld godt kan se meget af igen. Jeg tror faktisk, det næsten kunne være lidt sjovere, også nu hvor man er blevet ældre, faktisk. Jeg tror, der er rigtig, rigtig mange jokes, de har lavet, jeg har glemt alt om. Og for at være ærlig, Gintama er noget af det weakest ved Gintama. Det er deres arcs. Deres story arcs er ofte ekstremt weak. Uenig. De er ofte mega weak. Jeg kan mega godt lide dem. Jeg ser ikke Gintama for storyen. Jeg ser Gintama, fordi det bare er noget af det mest whack, jeg nogensinde har set. Altså, der er så mange mærkelige jokes, og jeg har flækket grin så mange gange over den serie. Jeg elsker det hele. Jeg kan godt lide, at der også er lidt seriousness, lidt backstory og sådan noget. Men selvfølgelig er funnies det bedste. Og de bedste episoder er dem, hvor alle ens yndlingskarakterer er samlet i et dumt ark eller sådan noget. Det er sjovt. Især bare, hvordan Gintama har en tendens til at gentage den samme joke igen og igen og igen og igen. Du ved, den kommer. Du sidder bare og venter. Og så nogle gange, så kan du også have, så kom joken ikke. Okay, hvorfor kom joken ikke? Og så går der få sekunder, så kommer joken alligevel. Og så er det bare, yes, den kom! Altså, joken kom! Hvor man faktisk griner over den samme joke igen man griner og igen, egentlig bare og venter på den. Ja. Det er mega nice. Den er mega nice. Det kan altså så godt anbefales. Især hvis man gerne vil have en anime, man kan sidde bare og gå agurk med, fordi, hold op, den er lang. Jeg tror også, den er kommet på Netflix nu også. Det er mega nice, den er det, så der faktisk er nemmere adgang til os at se den. Det er mega fedt. Okay, en ting, jeg synes, der er super ærgerligt, fordi jeg hader spoilers. Jeg kan ikke se Jujutsu Kaisen. Jeg kan ikke se den. Vi har set første sæson. Fint. Så kommer anden sæson, og min Facebook fyldt med spoilers over det hele. Så nu kender jeg historien. GG. Jeg kan ikke se den. Det er så irriterende, hvordan internettet altid elsker. Jeg har det helt okay med folk, der spoiler en serie, der er 10 plus år gammel. Det er good for me, at det er sådan, whatever, at man ikke har set den efter 10 år. Men en serie, der lige er kommet ud, den sidste episode, kommet ud i 2026, og så er den bare instant fyldt med spoilers. Det var den der havde jeg virkelig internettet. Jeg havde også bare, hvor mange folk, der ikke tænker over, at det spoiler folk. Vi sad og så, hvad var det nu, Arcane, da vi så den. Da vi lige præcis var færdige med sæson 1. Jeg tror, vi sæson 2 lige omkring udgivelsen, eller var det? Jeg tror, det var omkring udgivelsen. Jamen, der var der en på vores Discord, der simpelthen havde skrevet RIP, og så en karakters navn, som på deres status. Så jeg havde bare kigget ud i højre side på den der bar, der hvor du kan se alle medlemmer. Og med det samme sådan, okay, jeg ved, den karakter kommer til at dø. Det er fedt! Så tavligt! Fedt! Ej, hvor dejligt! Så nu ved jeg det allerede. Nu sidder jeg bare og venter på, hvornår det sker. Hvor er det træls. Det var sådan de der, hvor jeg virkelig sådan, hvor er du nederen. Sådan, lad du være med at skrive sådan noget. Og folk tænker slet ikke over det, fordi folk har bare tænkt, det var ærgerligt, jeg var så ked af den karakter der og sådan noget. Ja, man ved jo godt, at de har været mega emotional attached til en karakter, så selvfølgelig vil man gerne udtrykke det til andre. Jeg kan godt forstå det. Jeg kan 100% godt forstå det. Men
puha, hvor det nederen, når man så gerne vil se serien selv. Ja, og det er sådan et... Jeg kan ikke være helt sur, men alligevel er lidt. Alligevel ikke. Jeg var så glad for, at du ikke havde bemærket det. Jeg bemærkede det slet ikke. Jeg var så glad for, at du ikke havde. Men det er selvfølgelig ærgerligt, når du så ved mere, end jeg gør, når vi begge var i gang med at se serien. Træls, når man kommer til det. Jeg tror også, dengang med Persona 5, kom jeg også til at spoile mig selv. Det var så min egen skyld. Det er rigtigt, det er fordi, nogle gange har man kigget lidt, fordi Persona 5 kan godt være et spil, hvor nogle gange, og det er sådan et klassisk Persona-spillende, at nogle gange, hvis du ikke kigger bare lidt i wiki nogle gange, så kan du godt risikere nogle gange, at du faktisk får meget svært med tingene, fordi der er nogle, du ved, klassisk JRPG-ting, hvor tingene kan være lidt kryptiske og sådan noget der. Det er selvfølgelig også meget fedt, der er sådan, men jeg havde bare fordi vi spillede Persona 5 Royal, som der er den, ligesom, jeg kan sige deluxe-udgaven af Persona 5, hvor der er en ekstra del. Problemet er med Persona-serien, det er, at hvis du ikke har opfyldt kravene for at få den sidste del, så får du den ikke. Så jeg var lidt nysgerrig lige, og så kiggede jeg på en karakters, jeg tror, jeg slog en karakter op, og så af alle ting, de har jo sådan billeder af deres, hvordan deres design ser ud, deres sprite ser ud. Og selvfølgelig, den første sprite, de har, er en helt anden en, man ikke har set før, og hvor man kan se, det her, det er åbenlyst, at nu ved jeg, hvad der kommer til at ske med den her karakter her. Alene bare på grund af, hvordan den design der ser ud. Jeg kan se, at det er et helt andet, end hvordan personen normalt ser ud. Okay, jeg ved, hvad der sker nu. Det er men altså godt nok, jeg blev så meget overrasket stadigvæk om, hvad der egentlig skete og sådan noget der. Men jeg vidste jo så godt, hvem det så endte med at være. Du havde hintet til, jeg vidste, hvem bad guyen ville være. Og det er sådan lidt, okay. Ja, det er så ærgerligt. Men sådan er det jo med sådan noget, desværre, og især den sådan noget, der ikke har noget chill om at spoile. Jeg ved ikke, hvordan jeg var så heldig om. Jeg blev så ikke spoiler om The Boys. Overhovedet ikke. Det gjorde jeg heller ikke. Jeg fik 0 spoilers. Jeg fik ingen. Især også, jeg er også overrasket over det, fordi altså, jeg tror også, det heldige er, at man ikke havde søgt på The Boys på mobil. Men jeg synes ofte er, at mobilen tit kan høre en snak. Så nogle gange så er det sådan lidt, der kunne jo godt have været noget The Boys content, hvor man har jo snakket meget om serien. Og det var den der klamme en med, at man ved jo åbenlyst godt, at mobilen lytter. Der er i hvert fald et eller andet. Altså også bare, man kommer jo også den der ene gang, hvor du har søgt efter et eller andet, og så sjovt nok, så lige pludselig, så begynder det er mega creepy, ikke? Hvis jeg har siddet og søgt, når jeg søgte efter slyngevug eller sådan noget der, og så begynder du bare at få reklamer for slyngevug og sådan noget der. Okay. Det var også ligesom, da vi skulle ordne spadet derude. Du har snakket om stabilgrus en gang. Jeg fik så mange opslag og tilbud på stabilgrus. Det var så irriterende. Så kan i det mindste ikke få nogle nice reklamer end stabilgrus. Kan vi være enige om en ting med de her ting, når det sker? Når det her sker, og hvor at hele ens Facebook og alt sådan noget, der bare bliver fyldt med reklamer for en ting, så har du allerede købt det! Ja, så har man allerede købt det! Så er det too late! Dengang med stabilgruset. Jeg havde allerede købt det. Du fik reklamer for stabilgrus i uger. Det stod i vores indkørsel. Vi skulle ikke bruge mere. Vi havde det. Så hvorfor får vi reklamer for stabilgrus? Hvad tror I, vi er? Stabilgrus-kondensører eller et eller andet? Altså, vi er sådan bare, du ved, det er stabilgrus der, mand. Det er det der, det lækre sand der. Ja, det er sådan, altså, jeg forstår det ikke. Også ligesom den der med, at vi købte vores slyngevugge. Så fik man reklamer, og jeg fik også reklamer for slyngevugger i flere uger. Vi har købt den. Så it's too late. Vi skal ikke reklamere for nye. Jeg har et barn. Hvor mange slyngevugger skal jeg have? Man kan faktisk få sådan en side dobler også. Så man kan sidde 2 sider af, hvis du har tvillinger, eller hvad? Ja, det er faktisk lidt sejt. Nej. Ja. Det er godt, jeg har set mange, I kan høre, jeg har set mange slyngevugger lige pludselig. Det er helt fint, vi ikke har brug for det. Det er helt i orden. Også det er også, ja. Oh my god, søde. Hvor snakker vi mega mange ting igennem. Og jeg har et emne, som jeg har haft lyst til at snakke om flere gange. Jeg ved godt, hvad det er. Og du har hungret efter det. Vi snakkede allerede lidt om det i sidste episode. Ja. Det gjorde vi. Og det vi snakkede om, det var, at du snakkede om, at du ikke rigtig har været på din computer. Fordi at det er meget selvfølgelig på grund af graviditeten, og også på grund af et lille noob. Men hvad var det egentlig, der var meget med din computer lige op til fødsel og alt det? Well, det var meget langsomt. Ja, hvorfor var den meget langsom? Det er fordi Windows er mega træls. I ved godt allerede, hvor det her det kommer hen. Han har hungret efter at snakke om det her. Bare sig det. Jeg var lidt stolt af, at du selv har siddet og kigget på min computer flere gange, og faktisk sagt, at du faktisk var interesseret i at prøve Linux. Det er faktisk. At du faktisk var legit interesseret i det. Ja. Og du blev jeg begyndte at vise dig lidt sådan, hvor meget man kunne customize.
Og der var du med det samme, der var du helt solgt, sådan at man faktisk kunne hente temaer, og du virkelig kan customize det virkelig meget. I kender mig. Jeg er lige så snart jeg ved, at man kan customize noget, bare enten i et spil, eller i sin computer, eller sin mobil og sådan noget. Bare muligheden for at kunne customize ting, så er jeg solgt. Og det kan man med Linux, og jeg synes, en af de fede ting, jeg også synes er ret charmerende, det er, at du også kan få sådan noget som for eksempel et Windows Vista interface design og sådan noget. Sådan, that's so cute and nostalgic. Det kunne også være fedt at have. Man kan også få sådan noget Windows XP, men jeg kan bedre lide Vistas design. Ja. Men der var sådan nogle ting, man kan, og sådan noget som mappe-ikonerne kunne man ændre, og sådan noget. Bare alle de der sjove ting, der var sådan, jeg er solgt på det her. Hvis man har mulighed for at kunne customize ikoner og sådan noget, jeg vil elske det. Jeg vil have det så sjovt med det. Og det er jo sådan noget som, hvis du vil prøve det på Windows, ja, man kan godt få lidt temaer, men de fleste af dem er sådan noget... Men det er så begrænset, det er meget begrænset, og især fordi også det værste er selv med det, som du har, som du ligesom fandt af tema, det kræver direkte, at man begynder at sidde og modificere filerne på systemet, fordi at mange af tingene, det lader Windows der ikke gøre, fordi hvor våger du ikke bare at have det Windows 11 experience? Vil du gerne have din taskbar, du ved, din startmenu, det i toppen, eller i siderne? Nej, det må du ikke. Det er Windows 11, det bestemmer vi, du ikke må, selvom at de så er i gang med at backtrack og faktisk er i gang med at gøre, at du kan få lov til det. Så jeg synes, det er så underligt at se folk, der har deres taskbar i toppen. Det har din søster. Ja, det forstår jeg heller ikke. Jeg er så forvirret over det. Det værste er, at den desktop, som jeg bruger i Linux som standard, ligger der faktisk din menu i toppen. Det er bare, min brain kan bare ikke helt. Nej, det kan jeg ikke. Jeg har også flyttet rundt på det hele. Ja. Og det er jo så igen det, man kan gøre med Linux. Jeg har bare flyttet rundt på det hele. Jeg har bare fundet add-ons, der bare gør, at det ligger, som jeg gerne vil have det. Og så jeg kunne customize det, som jeg vil synes, det skal være. Og det synes jeg er mega fedt. Og det var mega fedt, du også gerne vil prøve. Og ved I, hvad det mest træls er? Jeg installerede på din computer. Det fungerede bare. Og igen, Linux er kommet latterligt langt. Jeg installerede på din computer. Alt virker egentlig bare. Der er ikke nogen problemer. Alle dine ting virker. Din skærme virker. Din tablet virker. Alt virker. Og alle de spil, du spiller, de virker alle sammen. Lige selvfølgelig modtaget det som Fortnite, men der har vi ikke spillet i et år eller sådan noget. Jeg savner det. Jeg savner sæson 4. Ja, jeg savner sæson 4. Den var god. Det var den bedste var det sæson 4? Jeg mener, det var sæson 4, der var den bedste. Jeg kan i hvert fald bare sige... Det var før instrumenterne. Der var Red Eye, var en af main-våbnene. Den var fed. Jeg kunne rigtig godt lide den. Jeg synes ikke, de nye våben er så nice i Fortnite. Det der med, at alt er projectiles, og alt skal have... Det er ikke lige så fedt. Jeg kunne meget bedre lide de gamle. Det kan vi snakke om bagefter. Det kan vi snakke om senere. Men ja, alt vil virke. Og der er også nogle nice tools, som der også er på Linux, som der også er mega fedt, at du kunne have. For eksempel en af de tools, jeg har på min computer, som jeg er virkelig glad for. Jeg har et tool, der hedder Pika Backup. Pika? Ja, Pika. Som Pika, som i... P-I-K-A, som Pikachu nærmest. No. Jeg ved ikke om det er nok ikke det der er Pikachu. Men det er Pika Backup. Og det Pikachu mega backup. nice er jo, at på Linux, på grund af den måde, hele systemet er opsat på, og hvordan filsystemet er og sådan noget der er det ret nemt at sørge for, at du kan backup alle dine personlige ting. Og alt det vigtige, alle dine settings, alt det, uden at du skal hen og backup ubrugelige ting, som bare systemet og sådan noget, fordi det kan du bare installere igen, hvis det er. Så det nice er, at med min computer, det er, hver dag, så laver den en backup. Og den gør det endda sådan, så at den laver en backup, hvor den kun backupper, hvad der er sket af ændringer. Og det er mega nice, fordi det betyder, at jamen, nogle gange, hvis jeg er kommet til at slette en eller anden fil, der er bare kunne sige, hey, kan du ikke lige vise mig, hvordan mine filer var på det her tidspunkt? Og så kan den vise mig alle filerne, som de var kl. 15 i dag. Det er mega nice. Og mega fedt at vide, at man har backup af ens vigtige ting på den måde. Det er mega fedt. Rigtig mange nice features. Ja. Så ja, jeg fik ikke rigtigt jeg synes, det var lidt svært at få dig til at prøve at sidde på det. Af en meget specifik årsag. Ja. Som også nok er årsagen til, at jeg ikke gik full on med Linux. Det er årsagen til, at du ikke har Linux mere. Ja. Yeah. Det er så jeg vil sige, det er også en major thing. Det er en stor ting. Det vil jeg sige. Jeg tror, det bogstaveligt talt går ud over vores arbejde. Det største problem ved Sami, og det eneste problem... Det største problem med mig, og ikke med Linux. Det eneste problem, det er... Excuse me? Ja. Det eneste problem er, at du bruger Photoshop. Og det er faktisk ikke engang et problem, for du kan sagtens køre Photoshop på Linux. Jeg har det til at virke med hardware acceleration og det hele. Og det virker rigtig, rigtig fint.
men din tablets pressure sensitivity virker ikke på Linux. Og bare, det er det eneste, der ikke virker. Det er din tablets pressure. Det er det eneste. Bro kalder mig problemet, men kalder ikke Photoshop eller Linux problemet. Det er Photoshop, der er problemet. Det er det værste af det. Jeg har prøvet at vise dig en masse andre programmer, og de virker i alle de andre programmer, jeg har vist dig, som også er Windows-programmer. Der virker pressure. Så det er kun fordi Photoshop af en eller anden årsag ikke virker med pen pressure, når det kører igennem Wine. Og hvis pen pressure ikke virker, så kan jeg ikke bruge min tablet til den ultimative brug. Jeg hader, at lige så snart, at jeg ligesom man fandt ud af det, Sami har ikke vil give det en chance bagefter. For sådan, hvorfor skulle jeg give det en chance, hvis den vigtigste funktion ikke virker? Hvorfor skulle jeg spise en lavkage uden... Jeg har ikke et godt eksempel. Man kunne også lære et andet lavkage. Ej, du kunne jeg vil have den samme lavkage. Den samme lavkage, jeg har spist hele mit liv. Du kunne lære GIMP. Nu stopper du. Alle, der kender GIMP, ved det er en joke. Jeg vil hellere bruge Clip Studio Paint. Jamen, du har det værste. Vi har den licens til Clip Studio Paint. Vi købte det for 7 år siden, eller et andet åndssvagt. Du har aldrig brugt det. Nej, glem det. Jeg har faktisk ikke lyst til at bruge Clip Studio Paint. Er der Paint Tool Sai har vi også købt. Ja, det har vi også. Det brugte jeg meget, faktisk. Hvorfor bruger du så ikke det nu? Jeg ved faktisk ikke om det. Fordi jeg kan ikke de samme ting i det, som jeg kan i Photoshop. Så, okay. Jeg elsker Photoshop har jeg... Det er ikke fordi, jeg har brugt det i 12 år. Jeg har brugt det siden jeg var 12 år gammel. Det er svært at komme af med noget på en anden måde, og skulle tilvende sig noget nyt, hvor jeg ved, at Photoshop er meget universalt, og kan også bruges til layout designs and such, og sådan noget. Som man egentlig ikke burde gøre. Jeg burde faktisk bruge InDesign, og eller Illustrator, eller sådan noget, men jeg bruger Photoshop, fordi jeg kan alle genvejene. Sådan nogle ting kan jeg for eksempel ikke i Clip Studio Paint på samme måde, eller Paint Tool Sai, som mere er skabt til at kunne tegne og design. Det er også fint nok. Det vil jeg godt kunne, men jeg vil savne at kunne lave layouts og sådan noget til, for eksempel når vi laver merch-kollektioner, og lave for eksempel de der Instagram-reklamer og sådan noget, og generelt banner på YouTube, og putte ting, klippe klistre og sådan noget, som jeg kan i Photoshop. Så det er derfor, jeg ikke bruger Linux. Så det er ikke på grund af Fortnite. Det er faktisk på grund af Photoshop. Så Adobe, kan I ikke lige tage alle de der latterlige, åndssvagt mange penge, I tager for jeres produkt, og bare gøre, at det virker på Linux. Altså, come on. Ja. Hvis Photoshop virker på Linux, jeg var skiftet med det samme. Jamen, det er også det. Jeg var jo klar til at skifte. Du var klar, jeg havde installeret dig det hele. Jeg vil gerne have Windows Vista Interface Design på min computer. Ja, så det eneste, det bare endte med, det var, at jeg geninstallerede din Windows for dig bagefter. Fordi og så købte vi, og så ikke købte, så fandt vi bare et tema. Ja, så der er sådan lidt, du ved, og det virker sådan okay, bortset fra en Windows Update vil nærmest slet halvdelen af temaet, fordi man skal patche det hele og sådan noget, sådan det er. Det var også besværligt at få. Så ja. It sucks. Det er lidt ked af, at du ikke kunne bruge, men du ikke havde lyst til. Du var mega emotionel over det. Oh my god, han var emotionel. Det var næsten som om, at jeg havde ødelagt en af hans mest værdifulde genstande, eller sådan noget i, I don't know. Han var bare totalt knust over det. Jeg tror bare, jeg brugte flere dage, hvor jeg bare har siddet og bare tryhardet med at finde ud af en måde at få Photoshop til at kunne det. Og det værste af det hele er, at jeg kunne få Photoshop til rent faktisk at detekte, at jo, der var pressure. Men af en eller anden grund, så virker det som om, at Photoshop tog det, at man trykkede med pennen, som et klik, frem for et tryk med pennen. Og det virker som om, det var det, der var problemet. Ja. Så dejligt besværligt og dejligt nederen, men altså, ja, sådan er det jo desværre. Så kan vi håbe, at det engang bliver fikset, og engang kommer til at virke, så du også kan komme med på den seje bølge, ligesom rigtig mange andre også er, fordi det kunne også være sejt, hvis det var ikke. Seje bølge? Jamen det er det, der er. Okay, vi er alle sammen seje, hvis alle bruger Linux, så seje. Hvor mange bruger Linux og har en kæreste? Jeg driller lige nu. Det var fordi, du er så nørdet. Det ved jeg faktisk ikke helt om, hvor stort overlap der er, ikke? Der er lidt en meme med det, vi ser i Arch Community. Seriøst? Ja, der er en meget stor meme med det. Han bruger Arch, hun bruger Mac. Eller iOS. Nej. Det er jo modsætningerne. Så du kan også skifte til Mac. Jeg har prøvet vores MacBook. Du hader den. Jeg hader den.
Den er sådan værre. I can't. Jeg kan ikke genvegne. Puha, det er Jeg forstår også godt, hvorfor du ikke kan lide MacBook'en. Jeg vil sige, Puha, det er forvirrende. Det kan jeg slet ikke. Hvis ikke det var fordi det bare, altså den eneste grund til man har den var egentlig bare fordi det var en af de bedste bærbare du kunne købe på det tidspunkt. Og det er ærgerligt, fordi jeg synes Mac Aesthetic er virkelig, virkelig flot. Men puha, hvor det forvirrende. Det kan jeg ikke. Der er jeg nok bare mere en Windows Scrub, desværre. Jeg har ikke lyst til at være en Windows Scrub, men det er bare det, jeg Der er bare mange ting, Mac gør, hvor det er sådan lidt, okay, hvorfor gør vi det sådan her? Kan jeg få lov til at gøre det på en anden måde? Hvorfor kan jeg ikke lave en snabelag ordentligt? Hvorfor kan jeg ikke trykke Ctrl-Z ordentligt? Hvorfor er genvejene alle mulige forskellige steder? Det er ikke kontrol, det er command. Jesus Christ. Og det værste er, jeg mener også godt, man kan godt ændre på, så man bruger control i stedet for, men af en eller anden grund, så virker det ikke altid ordentligt. Altså nogle gange så alligevel, så vil den have dig til at bruge det på den anden måde. Og det er sådan, Mac, du ved, det er sådan for mig, er det sådan beskrivelsen af den der rigtig flotte person. Den er virkelig flotte person, men er så kompleks. Er så forvirrende, og kan ikke rigtig sådan, du ved, ja. Jeg får sådan helt totalt flashbacks af de der gamle reklamer med, at jeg har en Mac og en PC, og så har du ham, den meget buttede mand, der står bare og ser ret, den buttede nørd, og den rigtig, sådan, ja, lidt frisk i en fart. Med polotrøjen. Ung mand. Ja, sådan at du ved, at det Windows, det er bare den rigtig bumsede mand, der bare kommer, og hvor du med det samme bare tænker, nej, jeg skal væk herfra. Jeg vil så også sige, jeg skal også bare væk fra Windows. Jeg er rigtig glad for, at jeg ikke har noget med det at gøre længere. Hold op, mand. Var det forfærdeligt. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet at powerglaze noget så højt som Arch. Men det er også bare fordi... Men der er så meget, du direkte har fået din lillebror til også at join med på bølgen. Jeg har hørt en... Ja! Han er også kommet med på det. Virkelig fedt. Og det er mere... Jeg tror en af de... jeg hørte nogen komme med sætningen, at siden vi begyndte med at bruge Linux, har computeren faktisk været sjov. Jeg tror, du skulle til at så sige, så mit liv bare blevet bedre. Ja, blevet refreshed. Computeren har rent faktisk været sjov at bruge. Og jeg er enig. Jeg synes virkelig, at computeren har været sjov. Og det er sådan lidt... Så folk har det med normalt at komme til at sige, at Linux bare er uendelig troubleshooting og problemer overalt. Det synes jeg ikke, der har været det store troubleshooting. Og det fede er, at de få gange, der har været noget galt, der har du kunne fikse det. Hvorimod, når Windows laver en fejl, så hænger du bare på den måske de næste år. Fordi, altså når Windows laver en fejl, så som at implementere AI i alt, hvad de har. Oh my god. Så som at, nu skal vi have Copilot. Er det her Paint? Vil du gerne logge ind, så du kan bruge Copilot i Paint? Nej! Det er virkelig... don't get me started på AI-snakken. Don't get me started. Sød, har du ikke lyst til at bruge Copilot i Notepad? Jeg har altid ønsket mig AI i min Microsoft Paint og min Notepad, som er den mest simple funktion, der overhovedet findes på computeren. Jeg har altså brug for... Jeg har brug for AI på min lommeregner. Jeg kunne godt tænke mig AI i mit Paint, så jeg kan skjule, at jeg ikke har noget talent. Ja. Det kunne faktisk være fedt. Ja. Men jeg er sådan ikke, du ved, når jeg ikke kan finde ud af at tegne, så kan jeg jo bare lige spørge, så kan jeg bare lige sådan, så kan jeg lade, som om jeg kan finde ud af at tegne. Det er mega fedt, ikke? Så kan jeg få følelsen af det. Ja. Følelsen af I did this. But I actually didn't. Ja. I kan godt høre, hvor vi er henne i omkring sådan noget som AI og sådan noget. Udover! Det er ikke fordi, det er det værste i hele verden. Det er det værste i hele verden. Det er okay, det du laver. Ja. Du er sådan en nørd. Nej, jeg mener bare sådan generelt AI. Nå, okay. Selve AI. Jeg troede, det var det, du stillede. Jeg troede, det var det, du stiller spørgsmål til ChatGPT. Jeg troede, det var den, du refererede til. No. Det gør kun, at desperat og ked af det. Det værste med det der, selve teknologien bagved. Det er det, jeg vil hen med det. Er så latterligt interessant. Præcis, og det er det, jeg vil hen med det. Sindssygt fascinerende. Jeg synes, det er så fascinerende. Det er så fedt, hvordan man er gået fra... Altså, hvordan du har taget konceptet med machine learning og fået det så langt. Det, der bare irriterer mig, det er, at hvis du ikke ved noget som helst om, hvordan det fungerer under the hood, så glaser folk det som om, at det her det faktisk er intelligens. Og det er det ikke. Det er et ærgerligt ordvalg. Det er så ærgerligt, at alle folk kalder det kunstig intelligens, når der er ingen intelligens i det whatsoever. Det er bare det nye buzzword. Det er ikke andet end en glorificeret autocorrect, som du sidder og skriver med. Og det er mere... Ja, det er bare ærgerligt, det er det, som... Det er ligesom... At det, der skal pushes i alt nu.
alt er bare AI, alt er... Der er jo ikke et eneste produkt, der ikke bliver udgivet i dag, uden at det er AI. Jeg synes faktisk, det, der er mest ærgerligt ved det, det er det, som du fortalte mig med, at hver gang, at der er en enhed eller et eller andet, der laver de der sparkede ikoner, så er det faktisk på grund af, at noget er AI eller sådan noget. Som regel, det gjorde faktisk lidt ondt at høre, fordi jeg bruger altid sparkede emojisene, så det var sådan, det gjorde lidt ondt i sjælen at høre, det er sådan, the boss icon. Det er jo rigtig mange, der brander deres AI med stjerner og sparkles, fordi det er jo magi. Magi, og det er sådan, magisk. det gør ondt. It sucks. Det er også bare synd at se, hvordan hele verden prøver at erstatte alle mennesker med noget, som slet ikke er lavet til, som slet ikke kan finde ud af at erstatte dem ordentligt. Og hvis vi skal erstatte, så skal vi altså erstattes ordentligt, prøver han at sige. Jamen, det er sådan noget... Folk prøver meget at shoehorne det ind i hvad som helst. Alt skal have AI, alt skal erstattes af AI, alt skal implementere AI. Hvor er det sådan et... Og så bliver det et problem på arbejdsmarkedet, fordi så er det sådan, jamen, om du skal kunne AI, sådan, hvad? Excuse me? Jamen, du ved, der er rigtig... Jeg synes bare, igen, AI har rigtig meget vibe med dengang NFT var det, som alle folk... Yeah. Det med, hold op, mand, hvor jeg ved ikke, hvor mange folk, der har virkelig... Nogle folk nærmest været på grænsen til sure over mig, da jeg sad meget på Twitch, for der var rigtig mange, der kom og skulle høre mine holdninger til NFT'er. Og når jeg så ikke bare begyndte at glaze NFT'er, og jeg faktisk sagde, at for mig virker det her bare som en stor glorificeret scam om at prøve at få penge ud af mennesker, der ikke ved bedre, så bliver folk pissesure, og der er det investeringer, det er fremtiden. Det var sådan, folk tog det så personligt, men det er nok også, hvis folk lagde mange penge i det. Det er jo så problemet jo. Det er jo nok det, der har været problemet, og det er nok derfor, folk tog det så personligt, I guess. Det handlede meget om at få folk over, som der ikke vidste bedre, og til at købe den nye store investering. Sjovt nok har det jo så... Ja, man er jo egentlig blevet meget vindicated af, at nej, NFT'er var ikke fremtiden, og det bliver det heller ikke. Når man egentlig ser på det, det holdt faktisk ikke engang særlig længe. Nej, og jeg synes, det skræmmende jeg synes, noget af det mest skræmmende, der var, at man jo også sad og snakkede meget med folk om, hvad er det så, NFT'er skulle være så meget bedre? Hvad er det, der lige pludselig gør det til det bedste nogensinde? Om det er, fordi det beviser, du ejer det. Og i fremtiden, der kommer dit hus til at blive en NFT. Og det er virkelig den dummeste sætning, jeg nogensinde har hørt. Prøv at forestille dig, at dit hus er en NFT. Ja. Hvad så, hvis nu, at du ved et tilfælde, du får noget lort ind på din computer, de får fat i din wallet, og nu er dit hus overført til en anden person. Det giver... Så tænker du, så kan vi jo bare få huset tilbage. Nej, det kan du ikke. Det er lige præcis det, der er ideen med det. Der er ikke nogen, der kan gå ind og flytte det tilbage igen. Så med andre ord, hvis vi begynder at gøre alle vores ejendele til et NFT'er, som folk så rigtig gerne vil have, man gjorde, bogstaveligt talt, er du et enkelt hack fra at eje nothing nogensinde igen, og der er ingen, der kan hjælpe dig med at få det tilbage igen. Du vil have mistet det for life, permanent, og ingen kan gøre noget. Ej, hvor fedt! Det er bare fantastisk. Det var fremtiden. Men du ved, det var meget vigtigt, at man på Twitter kunne få lov til at lave en eller anden grim oktagon rundt om sit billede, fordi så kan man jo se, at det var et NFT jo. Du ejer det der billede der. Bortset fra, hver anden person vil faktisk bare kunne uploade det her billede her, præcis samme billede som NFT, og så bare lægge det ind, og så også have det på samme måde. Det var sådan en underlig made no sense era NFT'er. Der var så mange sådan huller i det, der ikke gav mening. Ja. Og det, virkelig mange huller. Og det træls jo så er med AI nu, at nu er det jo ikke kun tech bros, der sidder og gør det. Nu er det jo også bare alle virksomheder, der skal pushe det, fordi det her det er bare det nye store. Jeg er lidt. Ja. Ja. Det bliver spændende at se, hvordan det hele ligesom går fremad. Du ved, man kan håbe, at det kommer til at dø lidt ud, og at, du ved, man får brugt det til de ting, det faktisk fungerer til, i stedet for, at man prøver at proppe det ind alle de steder, hvor det ikke giver nogen mening. Ja, sådan faktisk bruge det som et effektivt værktøj, I guess. Og det kunne også være rart, hvis vi kunne stoppe med at kalde alt, hvad der er bare en algoritme for AI. Det er mere det... Jeg tror bare, det er det, der er nemmere for mange at forstå og kalde det agtigt. I don't know. Jamen, det er jo fordi folk, de hører AI, så tænker de, det er det nye. Ja, det er det der hitter. Det er det nye buzzword til at sælge ting. For det er jo meget ofte, hvor ting, der egentlig bare er noget nummer programmeret. Det er AI lige pludselig, var sådan lidt, men nej. Jeg bare ønske, det bare var en fat, og det bare var sådan forsvandt. Ja, det kunne være dejligt, hvis det lige kunne bare tone lidt ned. Og man lige kunne udnytte det til, hvad det faktisk er godt til, i stedet for at udnytte det til ting, der ikke er godt til. Jeg føler bare ikke rigtigt, vi
kommer dertil lige for. Ja, der kommer til at gå lang tid. Jeg tror nemlig også, der kommer til at gå lang største, tid. der på et tidspunkt, vi kan være heldige, der sker, det er, at vi stopper med, at det er gratis at bruge, og det kommer til at være noget, der kommer til at koste mega mange penge. Fordi man kan godt... Nå, du ved, ligesom alt i hele verden koster penge. Nærmest bare det at træde ud i noget græs koster nærmest penge. Ja, men man kan jo allerede bare høre allerede, når du hører sådan, når man sidder på Reddit en gang imellem, sådan noget, du kan jo høre om folk, der er socialrådgivere og sådan noget, der sidder og skriver om, at de får klager sendt ind, som der er like 2-3 A4-sider. Og det er 100% AI, der har skrevet klagen. Og der bliver nævnt ting, som slet ikke eksisterer. Og som intet har med klagen at gøre. Som bliver nævnt paragrafer og sådan noget, som ikke har noget med det at gøre. Og de skal nu sidde og bruge tid på at svare på den der, for de skal svare på den. Ja. Og de skal sidde og spilde deres tid på noget, som personen egentlig bare har spurgt ChatGPT om. Bare, hey, giv mig lige den her klage her. Og giv mig en latterlig lang en, og så spilder man en masse tid, og så bliver der bare spildt en masse tid på ingenting. Ja, det er faktisk bare ekstra spildtid, ja. Igen, ikke for at sige det. Jeg er ikke, fordi jeg hader konceptet bag AI. Jeg synes, det er så monsterfascinerende. Det er fascinerende. Jeg synes, det er så fascinerende, og jeg har da også leget rigtig meget med det selv også. Men problemet er bare, at det er den måde, det bliver brugt, og den måde, at det bliver... Også bare, hvis det kommer i de forkerte hænder også. Ja, den måde, hvordan at alt skal være. Hvis du ikke prøver... Det irriterende, det er jo... Det er aktiemarked og alt sådan noget, det er aktiemarked og alt det der ting der. Det er jo, at hvis du ikke prøver at proppe det ind, jamen, så er du jo et gammelt firma. Så er du jo ikke med på tiden. Det er så ærgerligt. Du har ikke implementeret AI i dit virksomhed. Hvordan kan vi så stole på, at du rent faktisk eksisterer om 5 år? Fordi alle de andre, der implementerede det, de er jo foran. Så vent, du designer din egen ting med hånden. Jamen, du ved godt, så vi er jo nok væk om 5 år, fordi du laver din egen thumbnails. Du bruger ikke AI. Jeg synes faktisk egentlig bare, at vi burde begynde at bruge AI til det. Vi kunne også godt begynde at bruge AI til at lave de her videoer her. Ja, det kan vi også. Prøv at tænke, ikke? Har I sådan lige kigget, om jeg lige pludselig har 11 fingre og sådan noget der? Fordi, hvad hvis nu hele den her Japspedition her bare er lavet med AI? Ja, hvad hvis det faktisk ikke er os? Hvad hvis det ikke er os? Ja, hvordan kan I vide Kan du overhovedet stole på noget som helst, du ser på internettet længere? Præcis. Det kunne faktisk godt være, jo. Det kunne godt være. Det er en creepy tanke. Legit, det er faktisk en creepy tanke. Ja, jeg synes faktisk... det er faktisk legit en creepy tanke. Det er faktisk sindssygt creepy, hvordan der er. Jeg synes virkelig, det er ofte, man ser noget, og man er sådan like, og man faktisk bliver nødt til at sidde og bruge tid på at overveje, er det her ægte? Og jeg var faktisk overrasket over det, hvor vi skulle sidde og så kigge på nogle baby-ting, nogle reviews og sådan noget på YouTube. Og så var du så... Det fløj totalt over mit hoved, men indså bare... Men du fortalte mig så, at den her video er AI sådan... Det er nogle af dem, hvor der sidder altså direkte en mand og snakker, og det hele, og du kan åbenlyst se, det er AI. Yeah. Du kan høre det på måden stemme er. Du kan se det også, for der er tegn hen og hister her, hvor det er sådan noget, det her, det er ikke en rigtig person, der sidder her. Især fordi man indser lige pludselig, wait, det er den samme setting, der lige er blevet sagt lige før. En til en. Altså, der er ikke nogen forskel, det er bare en gentagelse af den samme sætning. Sådan et, og det, ja, det er træls og ærgerligt. Og spooky. Og spooky, men ja, man kan jo vel bare håbe, at tingene falder lidt mere ned med tiden, og at det ikke længere er det hotte nye, men ja, det bliver jo kun bare spændende til, hvordan det kommer til at køre. Jeg føler bare ikke rigtigt, at vi overhovedet er tæt på at være der, hvor at det daler lidt ned. Man når en væg med, hvor langt du kan komme snart, jo, fordi problemet er jo også, at det at træne en AI-model kræver latterlige mængder af computerkraft. Og man er indtil videre meget med den måde, at man lige nu træner. Der er der basically, har folk fundet ud af, at du har nærmest en eksponentiel kurve, som i, at du skal mangedoble mængden af computerkraft, du har, for en lille bitte smule ekstra. Så før grunden til det at vokse så hurtigt, det er fordi, du bare har smidt mere kraft bagved til at træne. Og så er du kommet meget, meget, meget længere op, sådan en kurve, bare sagt, problemet er nu, det at gå her til her, kræver latterligt meget mere kraft, end det gjorde, for at komme måske fra her til her. Så det, du ved, det er den der klassiske, hvor du skal bruge meget, meget mere, for at få ekstremt meget mindre. Og det er også derfor, det går langsommere, fordi det kræver bare latterlige mængder energi. Og ja, det bliver sværere. Det sucks.
Ja, det gør det. Jeg synes faktisk, det var var verden ikke lidt bedre før AI? Jo, Var vi ikke lidt lykkeligere der? jo. Det vil jeg også Var sige. vi faktisk ikke lidt lykkeligere før corona? Ja, generelt. Jeg synes faktisk, lige siden 2020 begyndte, der er det som om, at hele verden bare er blevet mere negativt. Jeg føler faktisk, at 2019 var det sidste år, hvor vi alle var lykkelige. Også bare internettet nu til dags er så... Ulykkeligt. Ja. Sure. Og det er så, okay, det er også en ting, jeg synes, der er sjovt. Som lille, jeg gik på internettet for det funsies, for at have det sjovt, for at få venner, fordi jeg synes, mit lokalområde måske ikke altid havde de samme interesser, som jeg havde. Ingen hate på mine barndomsvenner, I love you. Men selvfølgelig vil man da gerne lige udvide sin vennekreds lidt mere, så man gik på internettet. Forums, tagwallen, alle mulige sjove chats og sådan noget. Og nu er jeg faktisk, nu prøver jeg faktisk at komme lidt mere væk fra internettet. Sådan, nu går jeg ikke på computeren for at tænke, wow, nu er jeg excited over internettet. Nu prøver jeg faktisk at komme lidt mere væk og faktisk nyde det virkelige liv og faktisk røre noget græs. Og det var det, man sådan totalt ikke gjorde dengang. Der vil man bare klistre sig mere fast til skærmen. Nu vil jeg gerne væk fra skærmen. Det er så underligt, hvordan det bare har ændret sig. Fordi nu er al negativiteten, der var i sin hverdag, bare over på nettet. Altså i sit virkelige liv. Ja. Det er så underligt. Er det ikke også lidt det ved dig? Og ved du, det dejlige er jo også bare, hvordan meget det negative også ofte er faktisk også bots. Ja, der er så mange bots, også hvor det er tydeligt. Det er så ulækkert. Ja, og det er tydeligt, og det er bare sådan, og det er bare... Er det bare det der internet theory? Ja, og det er bare lavet for at skabe noget interaktion, fordi folk kan tjene penge på det også. Især på Twitter. Ja, puha. Det vil sige, det er det ikke lidt trist at tænke på, at jeg kan sige, en af de bedste ting, jeg har gjort på min mobiltelefon, det er, jeg slettede Twitter for... Det er noget tid siden, 1,5 år? 2 år? 2 år siden? Jeg har også lyst til at sige 2 år. Der slettede jeg det. Og du har faktisk været bedre. Det var et godt valg. Hold op, hvor jeg er glad for at være væk fra det fis. Du er blevet et bedre menneske. Ja, jeg blev man kunne virkelig mærke det på sig selv, hvordan det medie bare... Det er mega toxic. Det er bare mega toxic. Okay, lige en ting, jeg skal lige ind. Fordi jeg kigger en gang imellem på Facebook. Jeg absolut afskyer mennesker, som sidder og bare kopierer noget, ChatGPT har sagt, direkte ind i en kommentar på Facebook. Når nogen spørger om noget, så kopierer de bare det hele direkte. Nogen er selvfølgelig søde nok at lige skrive, taget fra AI. Sådan et, hvorfor skal personen få sådan en wall of text, hvor meget af det ofte, når man læser, det handler ikke engang om det, personen spurgte. Og så er der også folk, der bagefter siger, hvad synes I om det her? Og så har de bare copy-pastet noget fra AI igen. Det er sådan noget... Det er sådan, puha. Det var sådan lidt, jeg spurgte dig. Jeg spurgte ikke AI. Folk, de legit spørger ChatGPT om noget. Og så bagefter, så kopierer de hele teksten, ChatGPT har skrevet, poster det inde på for eksempel en gruppe for Tesla-ejere. Hvad synes I om det her? Og så står der bare en masse bullshit og sådan noget, hvor det er sådan lidt, hvor folk sådan, hvad snakker du om? Like, det er ikke engang rigtigt, det der står. Hvad mener du? Sådan. Ja. Det er nok det, vi mener med, hvordan man bruger det. Ja. Ja. That sucks. Det bliver også rigtig interessant at se med alle folk, der er i gymnasier og sådan noget der. Jeg synes faktisk, det er faktisk, nu ved jeg godt, det er lige lidt forældreting. Ja, det er sådan noget, jeg håber, for mig, jeg håber virkelig, det er sådan noget, der er røget lidt mere ned, lidt, du ved, bare blevet lidt mere et værktøj frem for bogstaveligt talt det eneste, man bruger, når Mika bliver ældre. Ja. Ja. Er det også sådan lidt puha? Hvordan det kommer til at blive der med fremtiden? Ja, fordi det Det synes jeg også er lidt bekymrende. Det er lidt bekymrende. Ja. Så det var rigtig eksistentialistisk krise med. Ja, det var totalt dyster. Men altså, du ved, der er mange ting med AI, og jeg ved også, der er rigtig mange, der sidder og virkelig bare, du ved, er bare glad for alt, der er noget med det at gøre. Og... Ja, det har gjort deres liv bedre. Og det er der sikkert også i nogle tilfælde. Det kan nogle ting. Det vil jeg bestemt ikke udelukke, at det sikkert også har hjulpet mange folk også. Det tror jeg 100% på. Det kan der nogle ting, men... Altså, også indrømmet, jeg er da også skyldig i selv at have brugt det, ikke? Altså, i mindre grad selvfølgelig. I mindre grad, men... Jeg bruger det sådan noget som, at jeg har et AI-model kørende på min computer lokalt, som bagefter, når du sidder og koder, så kan den komme med anbefalinger. Og nogle gange er det faktisk rigtig praktisk, for hvis jeg sidder og skriver en ting, nogle gange, så kan den godt lige regne ud,
hvad er det, jeg er i gang med at skrive? Og så kan du faktisk bare sige, bare skriv det færdigt for mig. Det var dejligt. Lækkert, det er præcis det, jeg vil skrive. Så den kan bare gøre det lidt hurtigere. Det er bare som et hjælpeværktøj. Ja. Som det egentlig også burde være, hvis det skulle være noget. Men det ville selvfølgelig være lidt bedre, hvis der slet ikke var sådan. Ja, I don't know. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, Det er et tungt emne, og jeg ved, at næsten alle mennesker sikkert har en holdning på en eller anden måde til lige præcis AI-emnet. For det er jo et buzzword. det er det. Det er det. Så jeg ved, I alle har sikkert en holdning til det. Det ved jeg allerede. Men vil du være sød? Det gode er jo lidt, at du kommer jo ind, du behøver jo aldrig lave noget art igen. Det er rigtigt. Det behøver jeg slet ikke. Nej. Det skal den nok gøre. Ja, den gør det for mig. Okay, nu kommer lige en sidste ting. Okay, nu kommer der. Hvis der er noget, jeg virkelig bliver skuffet over, det er at se virksomheder sælge ting, der åbenlyst bare er nærmest en sætning, der er blevet skrevet ind på ChatGPT, og de bare tager billedet og begynder at proppe det på et produkt og sælge det. Det er skuffende at se. Ja, det er det. Især når man nogle gange ved, at seriøst, I kunne bare have hyret en artist. Ja. Og så dyrt er det altså heller ikke. Og den artist ville have lagt meget mere hjerte i det også. Især nogle gange, når man har set nogle meget store brands gøre det. Hvor man er sådan lidt, come on. Så lidt penge er der ikke i det produkt her. Der er masser af penge i det her produkt her. Man kunne sagtens have hyret en rigtig artist og betalt dem for produktet. Så havde man tjent nogle procenter mindre. Men så går det jo hurtigt. Og så har man også supportet artisten, som måske kunne have faktisk have haft brug for de penge. Så er det faktisk et menneske, der har lavet det, i stedet for det er noget... Det er virkelig nederen. Præcis. Ej, det er så ærgerligt. Det er faktisk sjovt at tænke på. Jeg har aldrig fået lavet den der, men jeg havde før overvejet at få lagt en sætning inde på Robin Samse-shoppen med, at lavet med kærlighed af mennesker. Ja, det havde vi faktisk snakket om. Jeg lavede uden brug af AI på det alt, fordi det... Det er også, jeg blev også lidt glad, low-key, der var man også var til sådan noget som KyoCon, der var vi lavede meetup sidste år. Der blev jeg også lidt glad, når jeg sådan så folk, der sådan havde Ita-bags, eller bare generelt tasker, hvor de fylder dem op med badges, og så var der også bare sådan noget med AI, og så var der så kryds over det, var så, jeg blev lidt glad over det. Sådan. Fordi det var folk, der går rundt i de der artist-allies og sådan noget, og de er også bare sådan, nej, ingen AI. Det er sådan, det blev jeg lidt glad for at se sådan. Thank you. Og jeg hader, at hele det emne her, ikke? Man har bare scratched the surface. Det er bare... Ja, det har man. Man har kun det er kun en toppen af isbjerget. Man har krasset toppen af det hele, og der er så mange forskellige emner og forskellige dele at komme ind i der. Men det tror jeg ikke, vi lige nu kommer til i dag. Ikke lige i dag, men hvis det er noget, hvor man lige skulle prøve at scratch lidt mere på et specifikt emne, må I gerne skrive det i kommentarerne. Ikke at jeg lover, at vi gør det, men, men bare for at se sådan, okay, hvor er det, folk er mest sådan interesserede i sådan at høre lidt takes og sådan. Og hvis nu der er noget, I sidder og tænker på, men noget af det andet, vi har snakket om, så husk da endelig at lægge en kommentar med det. Vi elsker at se jeres kommentarer. Det er så hyggeligt. Jeg elsker, når der kommer kommentarer på de ting, vi snakker om. Jeg elsker at læse kommentarerne. Også bare især på sidste video. Jeg synes faktisk, det var virkelig refreshing tilbage til forældre-episoden. At der faktisk var virkelig mange, der sådan skrev, både i kommentarerne, men også privat, hvor de også skrev, at hvor meget de sådan selv kunne relatere til det, som man selv har været udsat for. Og det var sådan, det er lige præcis det, jeg også ønskede. At nå ud til dem, som kunne relatere til det, som måske også selv havde brug for nogen, de sådan kunne share hele deres oplevelse med. Det var mega rart at læse. Ej, hvor var det rart. Mega dejligt. Og ved I, hvad der også er mega fedt? Det er, når I hyper de her videoer her, fordi det kommer jo op. Det er jo dejligt at se. Det er dejligt hyper. Det er dejligt at se, at det bliver hyped og så videre. Ja. Og jeg tror også, vi har snakket lidt for enormt meget. Måske lidt for meget. Jeg har ingen idé om, hvor lang den her video er. Jeg tror, den er lang. Jeg tror, den er lang, fordi hvis jeg kigger, så kan jeg se... Ja, jeg gætter på, at den er godt over en time, så det bliver spændende. Oh god. Ups. Men ja, folkens, vi vil sige super mange tak for, at I hørte med i den her Japspedition. Ja. Så jeg tror ikke, der er så meget mere for os af, end at vi gerne vil sige tak for, at I hørte med. Og ja, bye bye!